Morgen internet. Den her telefonsamtale, som så ikke har noget lyd på, men så også kun var i omkring 7 minutter, er en opfølgning på et besøg, jeg havde fra Fyns Politi. Den ene af betjentene hedder Malene, den anden fik jeg ikke navnet på, men det er sådan set også underordnet, fordi jeg har overordning i hele mit hus, så jeg kan fint finde deres markeringsnummer frem, og hvis jeg ikke skulle kunne det, så er det rimelig svært at gemme sit udseende helt væk. Nå, men i hvert fald Malene, hun ringer til mig, og det gør hun den 30. januar kl. 14.01. Og det eneste, hun er interesseret i, det er rent faktisk, kan du erkende det? Fordi det glemte hun så lige at spørge mig om, den fanden var det enten, så var det den 23. januar eller den 25. januar. Men det har jo nok været den 25. fordi der var jeg kan huske, det var efter, at jeg havde haft den her ubehagelige oplevelse med de her fire betjente, som så overtrådte loven ved at forhindre mig i at dokumentere deres arbejde, og det må de ikke. Det er en ulovlighed, sådan er det. Og det ved de også godt. Det er ikke i tvivl om, de ved. Så hvorfor de så vælger at slukke for noget video, der optager, at de slukker for videoen, det er jo efter min mening og opfattelse ikke gennemtænkt, lad os kalde det. Men tilbage til Malene og hendes kollega. Malene, hun ringer til mig og siger til mig, jamen, kan du erkende det? Prøv at høre, det har jeg sagt til jer mange gange, at det skal der en advokat og til, ligesom, før jeg begynder at forholde mig til jeres påstande og anklager osv. der. Og jeg siger også til hende, for at det ligesom bedre kan som jeg så sagt til mange gange, for at få kommunikationen bedre kan foregå, så bliver der nødt til at være en tolk, en tolk i form af en autismefagperson til stede. Og det har jeg sagt mange, mange, mange gange, men den fatter Fyns Politi ikke. Det vil de ikke fat. Så. Men Malene, hun, og jeg må dokumentere politiets arbejde, så toster som jeg vil. Så. Så sådan det. Jeg nævner for hende, at jeg har optaget den samtale. Det er slutningen af samtalen, men igen, jeg må dokumentere politiets arbejde, så det behøver jeg sådan set ikke at gøre. Men det gør jeg så. Så nævner jeg det for hende. Og i den samtale der, så ja, enten så forstår hun ikke lovgivningen, hvilket jeg mener er et voldsomt problem, hvis en opretholder en eller fanden du nu også skal kalde det, at loven ikke kender til den lov, hun skal opretholde. Det er, sådan, det er sgu ikke så godt. Fordi hun siger til mig, at hun ikke kan skride ind for det her omsorgssvigt, eller omsorgssvigt af mig. Det er noget, kommunen skal gøre. Og det passer ikke. Altså, det passer ikke. Politiet har hjemmel til, og skal træde ind over for og efterforske omsorgssvigt. Længere den ikke. Min mistanke er, at det er bare noget, hun jævnfører almindelig, så at sige, politik på den her politikår. Det er ikke noget, hun egentlig taget tør efterforske, fordi det er det, hun får at vide, hun ikke må. Det er min antagelse. Fordi jeg hører mange forskellige steder fra, at jamen, altså, det der med omsorgssvigt, det er faktisk ikke noget, politiet gider at efterforske, trods det rent faktisk er deres pligt jævnfør loven, og det er dem, der har min hjemmel til at gøre det. Det er dem, det er ikke alle mulige andre, det er dem, der har det. Og hun indrømmer også at vide, at stedet jo har indrømmet, at det ikke er det rigtige sted for mig. Altså har stedet ikke faglighed til at håndtere mine udfordringer, og alligevel så vælger Fyns Politi at gøre en skid ved noget som helst. Har jo heller ikke gjort noget ved det her. Der er en nøgen på bordet, der render rundt og tænker sig op udenfor. Fordi det foregår på bostedets område, så er det fint nok jo. Også at beboeren står udenfor i 30 minutter og roer og skriger og har det helvede til. Jamen det er da bare så i orden der, fordi det foregår ikke på en legeplads. Jo, men børn jo, så er det så ligegyldigt jo. Nå, okay. Og
jeg forholder hende jo så også til, prøv at høre her, jeg har jo ikke noget mad, og det har jeg stadig ikke fået siden, jeg snakkede med dig der sidste uge der, og det benægter hun jo heller ikke, og jeg nævner også, at jeg ikke får noget medicin og mad, og det benægter hun jo heller ikke. Hun forholder sig ikke sådan som sådan til det, men hun benægter det ikke, og i mine øjne, så er det jo det, sådan, så det samme som at bekræfte. Men i forhold til, at telefonsamtalen kun var 7 minutter, så kunne det være, at jeg skulle snart til at lukke røven, fordi nu har jeg siddet kævlet løs i 5 minutter, så flot. Det er Manfred. Hvem er det? Hej Manfred. Det er Malene fra Fyns Politi. Ikke noget alvorligt, vil jeg skynde mig at sige. Nå, okay. Manfred, jeg ringer egentlig bare til dig, fordi jeg var ude ved dig i sidste uge. Og vi havde en snak inde ved dig, i forbindelse med, at der blev kastet en sten igennem en rode. Prøv at høre, jeg har lige snakket med, eller lige snakket med Simon her klokken 10 i formiddags. Og, ja, hvem er Simon? Jamen, hvem Simon er? Jamen, det ved jeg ikke, en eller anden inde ved. Jeg fik bare at vide, det var fra Simon fra Fyns Politi. Nå. Altså, og jeg siger jo til ham, altså, og undskyld mig, det er virkelig ikke for noget, men den mand skulle nok til at få lidt mere glæde ind i sit liv. Jeg har aldrig hørt en mere død stemme, altså, det har jeg fandme. Nå. Hold kæft, han har en død stemme, det er helt galt. Nej, han er død. Nå, det var noget værre noget. Jamen, altså, jamen, det var bare, jeg synes bare, det var nærmest, altså, der var ikke noget lige i den, men whatever. Jeg synes faktisk ikke, at der er nogen grund til at snakke med nogen inden for jer, før end, at I har taget jer det her massive omsorgssvigt, jeg bliver udsat for, og før end, at der er noget advokat og noget, tolk i forhold, af det her, eller i form af det her autismeekspert. Men det er jo helt okay, Manfred. Det kan jeg sagtens, og du selvfølgelig skal du have en advokat, når de her sager, de skal igennem retten, og det tænker jeg også, at der bliver arbejdet på at få beskikket. Jeg vil egentlig, det eneste, jeg vil have dig til at forholde dig til, det var egentlig bare, om du har kendt det her forhold, eller du nægtede det. Det er sådan set den eneste grund til, at jeg ringer til dig. Fordi det fik jeg ikke spurgt dig om ude på stedet. Jeg har sagt til dig, hvad det var, jeg vil sige, og du behandler mig egentlig taget fantastisk fint og med masser af respekt, og du ville rigtig gerne høre på, hvad det var, jeg sagde, og du sagde jo rent faktisk også, at det her bosted forstod, at jeg manglede mad, og de vidste, hvor de skulle stille det, så er det jo bare sjovt, at det her bosted stadig ikke har formået at stille noget mad overhovedet. Ja, endnu. Men det kan jeg da sagtens forstå. Så det her omsorgssvigt er som Fyns Politi generelt nægter at tage sig af, som jo er under jeres, hjemmel til at tage af. Det håber der, at jeg gider tage af, fordi at, det er en krænkelse med menneskerettigheder, og jeg kan sådan set ikke se, hvorfor jeg skulle behandles på noget punkt lavere end andre mennesker. Hvis jeg bliver udsat for omsorgssvigt, så er det noget, I skal tage af, og sådan er det. Og altså, før I rent faktisk skider og holde mig under beskyttelse af loven, som alle andre borgere også. Og før der er noget advokat og noget tolk i form af en autismeekspert til stede, jamen så nægter jeg sådan set yderligere afhøringer. Jeg gider ikke det mere. Nej, det er jo det. Jeg skriver ind, at du nægter forholdet. Nej, jeg nægter yderligere afhøringer. Det er det, jeg siger til dig. Jeg nægter at tage stilling til nogle af jeres anklager og påstande og sådan nogle ting, jeg sagde der, før at der er nogen, advokat og noget, tolk i form af en autismeekspert til stedet. Og det har jeg jo sagt mange gange til. Jeg ved i hvert fald, der bliver arbejdet på en advokat, altså, fordi det skal du selvfølgelig have. Det er jo klart, det skal man have i sådan nogle tilfælde her, så det ved jeg. Men du har heller ikke pligt til at udtale dig. Jeg ringer for at få det afklaret, fordi så vil jeg skrive det ind, at du enten nægter eller erkender. Men det kan jeg ikke rigtig, og det er jo helt fair. Du har heller ikke pligt til at udtale dig, så jeg skriver, at jeg ikke har fået noget klart svar i det. Ja, og så håber jeg også, at I rent faktisk snart gider at tage det her massive omsorgssvigt, som rent faktisk er en lovovertrædelse, som I kan og skal tage af. Så, ja. Altså, det er jo kommunen, der kører ud på opsyn på bosteder.
og skal kigge i forhold til, om de overholder alle de forpligtelser, de har jo. Så det er jo egentlig kommunen i Forum Midtfyn Kommune, der skal det. Omsorgssvigt, det falder under jeres, ansvarsområde. Forpligtelse. Ja, og det ved du så vel, som jeg gør, så det håber jeg i hvert fald, du gør. Og længere er den ikke. Så sådan det. Ja, men jeg hører, hvad du siger, Manfred. Jeg skriver det ind i sagen, at du ikke har forholdt dig til det. Det håber jeg da, og jeg har jo også nævnt over for dig flere gange nu, at jeg er udsat for omsorgssvigt, som I jo synderne ikke synes er noget, I behøver at tage af. Altså jeg ved der, som jeg sagde til dig, jeg ved, der bliver arbejdet på, at du skal være et andet sted, fordi at du ikke føler, at de opfylder de forpligtelser, de har derude. Så det ved jeg, der bliver arbejdet på. Og mere, jeg kan ikke sætte mere skub i tingene, fordi at jeg arbejder ved politiet. Det kan jeg ikke. Det er kommunalt, det bliver afgjort og ordnet. Og man kan sige, så ved jeg bare, der bliver arbejdet på noget. Det har jeg videregivet til dig. Så mere i den dur kan jeg jo ikke gøre. Nej, men jeg er udsat for omsorgssvigt, og det er jo noget, der falder under jeres område. Og det ved du, som jeg, såvel som jeg gør. Og når jeg siger, at jeg stadig ikke har fået noget mad, siden du har været herude sidste uge, så er der nogle lamper, der skal blinke der. Fordi det er ulovligt jo, og sådan er det. Men ja, udover det, jeg har haft en super dårlig dag, også fordi jeg jo ikke får nogen pædagogisk støtte og støtte til medicin eller mad, så jeg synes ikke, der er nogen grund til, at du uvilligt kommer til at presse mig yderligere ud i en situation, hvor jeg lige pludselig kommer til at synes, at det her, det er sgu noget ubehageligt noget. Nej, men så afslutter vi bare samtalen med Andreas. Det er helt okay. Yes, da I var her, og det er der jo også mærket, og det ved I jo også godt, så var, så var der jo optagelser, og det er den her telefonsamtale selvfølgelig også lavet. Så det, jeg har oplyst jer om, jeg er udsat for omsorgspligt, det håber I snart begynder ligesom at forstå. Det kunne være, at I skulle begynde at gøre noget ved det. Men ud over det, Malene, så håber jeg, at du får en fantastisk god dag, ikke? Tak. Det håber jeg også, du gør, Manfred. Ja, det vil nok begynde med noget mad, men tak for det. Ja, godt. Hej. Moin.